Hej, mit navn er Per Brat. I dag vil jeg fortælle lidt om, hvordan parametrene i en PID-regulator kan findes ud fra kendskab til dynamikken i systemet, som vi arbejder med. Vi skal se på to metoder, som er udviklet af to fyre, der hedder Sigler og Niklas. Og vi skal se, hvordan der bliver fundet parametre, når vi har en åben sløjfe og laver et step response og ser på svaret. Og vi skal se på, hvordan vi finder parametrene i lukket sløjfe, som så efterfølgende også kan anvendes til at finde parametrene i PID-regulatoren. Dernæst skal vi se på, hvordan vi kan afgøre, om den indstilling af PID-parametrene, vi har fundet og kommet frem til, de er gode nok. Vi bliver nødt til at se på, hvordan vi stiller krav til regulatoren for at kunne gøre det. Som sagt, så skal vi se på to tuningsmetoder, som Sigler og Niklas har lavet. Det vil sige den åbne sløjfe og den lukkede sløjfe metode. Især. Der findes, som man kan se ud af den her figur, flere metoder til at finde regulatorparametrene. For eksempel Cohen-Kuhn eller Schönhorn-Rigby. Eller Heilmanns metode. Eller som en god, gammel, velkendt metode også, trial and error. Prøv og se, om det går. Det er vigtigt i den her sammenhæng at sige, at man skal undersøge, om den tuningsmetode, man nu har tænkt sig at anvende, også er brugbar til det system, der arbejdes med. Generelt kan man sige, at det, der skal til for at kunne indstille regulatorparametrene rigtigt, det er kendskab til systemet, der arbejdes med. Det vil sige, man skal altså finde ud af, hvad det er for en dynamik, der er den dominerende i det system, man har. Er den hurtig, processen? Er den langsom? Reagerer systemet lineært eller ulineært? Og så videre. Så det er altså vigtigt at få en rigtig god fornemmelse af, hvordan dynamikken i det system, man arbejder med, er. For lige at genopfriske PID-regulatoren, så ser den ud som vist her. I to forskellige algoritmer her. Men vi skal jo altså nu beskæftige os med, hvordan får vi indstillet proportionalforstærkning, integralforstærkning KI og differentialforstærkning KD. Også vi ser over i en lidt anden struktur end selve ligningen her. Men inden vi kan afgøre om sådan en indstilling af parametrene, de er ok eller ej, så bliver vi nødt til at se på eller opstille nogle krav til regulatoren og dens performance. For at vi kan gøre det, så kan vi jo lige kigge lidt på, hvad den overordnede opgave er for en regulator. Og den er det, at den skal holde den der styrede størrelse eller variabel, som man har herude i, så tæt på det her sætpunkt, som man har sat, som man overhovedet kan. Og så skal man ligesom reagere på de forstyrrelser, der eventuelt også kan opstå herude på processen, eller de lastændringer, der også kan forekomme på de forskellige systemer. Og når det opstår, jamen, så skal vi have vores regulator til at reagere, kan man sige, hensigtsmæssigt i de givne situationer. Og hvad der er hensigtsmæssigt, jamen det afhænger i høj grad af, hvad det er for en proces, der skal reguleres. Men det, man kan sige, er, at det er faktisk ikke muligt at opstille nogle helt generelle krav til reguleringssløjfer. Det er individuelt afhængigt af den proces, man nu sidder med. Derimod, så kan vi godt opstille nogle specifikke krav til vores regulator. Og det er dem, der ligesom er listet her. Det er den statiske afvigelse, det er den dynamiske afvigelse, eller oversving, det er hastigheden, hvor hurtigt svinger vi ind igen, og det er stabiliteten. Og hvis vi kigger på den statiske afvigelse, hvis vi ser på et respons fra et system her, hvor de forskellige krav fremgår,
så kan man se her, at den statiske afvigelse, jamen det er det bånd, som vi skal ligge inden for, når sløjfen er faldet til ro på det niveau, som vi gerne vil være på. Altså på det sætpunkt, som vi nu har sat til i regulatoren, at vi gerne vil ende på. Så når vi er inden for et bånd der, så siger vi, okay, nu er vi sådan set faldet til ro, og vores statiske afvigelse er ikke mere end de 2%, som den gerne må være. Den dynamiske afvigelse, jamen det er, har noget at gøre med, hvor stor den maksimale afvigelse eller oversvinget må være ved en indregulering. Så der kigger man altså på de her toppe og de her svingninger, som der nu er i indsvingningsforløbet. Hvis vi kigger på hastigheden, jamen så, eller hvor hurtigt vores system skal reagere, så kigger man på den tid, det tager, før vores system er faldet til ro, efter man ligesom har lavet påvirkningen på inputtet til processen. Og den sidste, det er, hvor man kigger på stabiliteten, det er igen de her oversving, som man har, eller retningsskift, kan man også sige, det kan udtrykkes som. Og hvis vi går tilbage til Ziegler og Nichols, jamen, så har de opstillet et kriterie for deres stabilitet ud fra de tuningsregler, som de har valgt at implementere. At hvis forholdet mellem arealet under kurven her og ned til vores sætpunkt, altså A1 og arealet af A2 her, hvis forholdet mellem dem er en fjerdedel, jamen så er der en forholdsvis god dæmpning i systemet, siger de, og så er stabiliteten af det system, som man har skruet sammen med sin regulator og sin proces, OK. Men det er altså kun i forhold til de tuningsregler, som de har ligesom fundet frem til. Så nu ved vi lidt om, hvad det er for nogle krav, der kan stilles til regulatoren, og hvad vi skal kigge efter, når vi nu har indstillet vores parametre. Og så skal vi så have fundet de her informationer om systemet, altså noget viden omkring dynamikken. Og hvis vi først kigger på den her åben sløjfe situation, jamen så åbner vi sløjfen som vist her på blokdiagrammet, altså vi bryder signalvejen fra regulatoren ud til aktuatoren og processen ved at åbne den her, og så vi selv kan påvirke aktuatoren med et eller andet givet signal. Det vi så skal gøre, det er, at vi skal ligesom lave et step-respons på signalet her, som er U, og så se på at optage og log responset herude på Y, altså på procesvariablen, som vil komme tilbage. Og det, som vi så kan få ud af det, det er sådan et dynamisk forløb, som er vist her på figuren. Hvis jeg laver et step input på indgangen til mit system her, jamen så kan jeg få et svar fra processen, som ser nogenlunde sådan her ud. Og det, vi kan finde ud af den her figur, det er de tre interessante parametre, som vi kalder den tilsyneladende dødtid, tau 0 hernede, det er tidskonstanten t, og det er procesforstærkningen, k-proces her. Og for at finde dem, så indtegner vi nogle hjælpelinjer i på grafen her. Vi finder vendetangenten og tegner en streg i det punkt. Vi finder det statiske niveau for processen her, og indtegner den vandrette linje der. Og hvor de to skærer hinanden, jamen der trækker man en parallel streg ned fra y-aksen ned til x-aksen, og så har vi ligesom den tid, som udtrykker tidskonstanten. Altså hvor vi har skæringen med x-aksen på vendetangenten, og skæringen med den her lodrette linje, som går her. Og det, der så er tilbage fra der, fra vi påvirkede processen til vi ligesom har skæringen her, det er det, vi kalder dødtid. Og den sidste parameter, anlæggets forstærkning, jamen den finder vi ved at dele den delta-værdi, vi har på vores procesvariabel, med den delta-værdi, vi har på vores input-signal til processen her. Det er den forstærkning, man kan få ud af systemet lige nøjagtigt i det her punkt. Og med disse tre parametre, altså den tilsyneladende dødtid, den tidskonstant, vi har, og den forstærkning i processen, vi har, jamen med de tre parametre,
der har Sigler Niklas lavet et bud på, hvordan man kan skrue en P-regulator sammen, en PI-regulator eller en PD-regulator. Så man sætter simpelthen sin procesforstærkning ind, sin tidskonstant ind, og den tilsyneladende lødtid ind, og så får man i det her tilfælde et bud på, hvad KP-genet skal være i ens P-regulator, og så videre med PI og PID også. For det lukkeslåede system, jamen, der ser det en lille smule anderledes ud. Bil, som ordet siger, har stadigvæk en lukkesløjfe. Og for den gælder det, at vi skal finde den kritiske forstærkning og den kritiske periodetid for systemet. Når vi så har fundet de to parametre der, så kan vi med dem finde et bud på, hvad regulatorparametrene skal være, ud fra de tuningsregler, som er vist i diagrammet hernede. Men den kritiske forstærkning og periodetid, den finder vi ved først at slukke for de her to ekstra led, der er i regulatoren, som vi jo har indkoblet, altså i integralvirkningen og differentialvirkningen. Så vi kører simpelthen med en ren P-regulator. Og så går det ud på at finde den forstærkning, KP, der bringer os sløjfe på stabilitetsgrænsen, så der forekommer stående svingninger på procesvariablen. Når forstærkningen så forøges, så laves der små sætpunktsændringer, og man ser på PV-signalet, eller procesvariablen, om de her svingninger lige opstår. Og når de så er stabile, jamen, så har man opnået det, man gerne vil. Man har fundet den kritiske forstærkning og den kritiske periodetid eller frekvens i systemet. Og når man så har det, så kan man så tage de to parametre og sætte ind i skemaet hernede, og så kan man beregne ens proportional regulator, ens PI-regulator eller PD-regulator parameter. Og så er det egentlig bare at prøve at se, om man så også har opnået eller fået overholdt de krav, som man nu har stillet op til regulatoren. Og hvis ikke, jamen så må man lave nogle små finjusteringer eller efterjusteringer, så man opnår at holde sig inden for de krav, man nu har opsat. Og det gælder både for den åbne sløjfe og den lukkede sløjfe. Det var alt for nu.